Skal vi ikke lave noget dagen senere? Tja, det lyder da fedt. Det kan vi da godt. Men fik vi ikke noget fysik for? Jo, jeg mener, når vi fik side 8 til 22 for eller sådan noget, tror jeg. Pis. Skal jeg nu lave det først, altså? Ja, det er selvfølgelig rigtigt nok. Det skal jeg også lige. Jeg skal også lige have med læse og sådan noget. Køter, det er sgu helt nye bukser, det her. Det kommer du ikke til at gøre igen. Det er for Anaconda! Du er syg på den! Køter, det er sgu helt nye bukser. Det kommer du ikke til at gøre igen. Anaconda! Du er syg på den!